Lad os se dig spyt. Nu er jeg jo til det. Oj! Du er svej. Så det er en blue, ikke? Kommer sådan nogle whisky forbi, ikke? Hvis jeg fortæller, at døren er Tæver vi klappet, dem, hvad gør mand. vi så? Vi knipper dem, så knipper vi dem. Hallo? I 37,5 timer. Hallo, døren er klappet. Fucking, hvad laver jeg? Fucking hårdt det arbejde. Døren er klappet. Ses.